ændringer for det meste er en skræmmende ting, og folk er ikke så glade for det på grund af, at man går for noget, man kender til, og man går videre til noget, som kan virke skræmmende og kan virke irriterende, fordi man har været vant til det gamle. Og hvad jeg snakker om her, det er, at jeg er så træt af Call of Duty. Jeg har sagt det her 1000 gange før, jeg har sagt det 1 milliard gange før, og jeg havde håb for, at Black Ops 2 ville ændre det for mig og give mig lysten til at spille COD igen, men det har det ikke. Jeg er træt, jeg gider det ikke. Jeg har det lidt som Dagstyle, han sagde i en commentary, hvor han nu ville han lave noget nyt. Sådan har jeg det også. Jeg elsker at lave commentaries, men jeg har ikke lyst til at lave commentaries lige pt. Jeg keder mig. Det er ikke det, der morer mig. Det er ikke det, der interesserer mig. Lige pt. Hvis jeg nogensinde skulle lave en commentary så sådan noget i stil af det her, så laver jeg det. Det er lidt den samme tale, som jeg lavede for et godt stykke tid siden. Og det var, da jeg snakkede om, at jeg ikke gider at lave let's play og sådan noget mere. Nu var det commentaries. Ja, nu går den lidt omvendt. Bortset fra, at igen, det er ikke let's plays nok, vi fokuserer på stadigvæk. Jeg vil gerne fortsætte min Last Light og min Gave Dev Tycoon. Men jeg vil begynde at lave lidt mere alternative ting. Jeg er begyndt at snakke meget med Heinz igen, som var en, jeg var i regiment med. Og vi vil gerne begynde at lave machinima sammen i nogle forskellige spil. Og hvis I ikke ved, hvad en machinima er, det tror jeg, at de fleste ved, men det er en, hvad kan man kalde det, cinematisk film i et spil. Kort sagt. Og det er sådan noget, jeg vil lave, og jeg vil gerne fortsætte med at livestream rigtig meget. Jeg vil også gerne, når at det nye Elder Scrolls Online, det nu kommer ud. Jeg ved faktisk ikke, jeg mener, at det kommer ud i slutningen af det her år, og hvis det gør, så kommer jeg til at spille det som en vær satan. Mig og Nico, vi har spillet DayZ RP, og vi har snakket for sjovt om for et stykke tid siden, og måske lavet en serie om det. Hvis det bliver til noget, så vil jeg jo selvfølgelig se det også på kanalen, men det er ikke noget, jeg vil love. Og så vil jeg faktisk bare lave, hvad der fucking passer mig. Det kan godt være, at det ikke skaffer mig views, så det kan også godt være, at jeg har en masse inaktive subscribers, som jeg ved, jeg har, som er her kun for en speciel ting. Og til jer, der må jeg sige, det er en super dag for dig. Du må unsubscribe, hvis du vil gøre mig en stor chance, for jeg havde at se, at der står 3000 subs, men der er kun 500, der ser med. Men sådan er det jo, og sådan er det for rigtig mange, og det må man jo bare komme videre med. Så jeg vil gerne sige undskyld til dem, der siger, men Christian, det var ikke det, jeg subscribe for. Nej, men jeg gider ikke det her. Jeg gider ikke at lave det samme pis om og om igen. Det er 13. Ja, man vil gerne forny sig en gang imellem. Det er utroligt kedeligt at lave det samme. Jeg har altid været stolt over at være kommentator, fordi jeg følte, det var noget alternativ. Men nu hvor jeg kigger på det, det er det ikke mere. Det er ikke for at lyde som sådan en hipster, hvis I forstår, hvad jeg mener. Men commentaries, de bliver meget mere mainstream for tiden. Og det er ikke for at sige, at jeg er en, der går op i sådan noget som fucking mainstream, for det er jeg røvligt ligeglad med. Jeg laver, hvad der passer mig, som I også kan regne ud efter den her commentary. Men jeg føler det ikke specielt mere, og jeg føler mig ikke, at jeg har lysten. Hvis jeg skal lave en commentary, så bliver det med et alternativt gameplay. Og det bliver ikke noget, der kommer særligt tit. Mange de tror, det er nemt at lave en commentary. Det er det ikke. Spørg en hver kommentator, som har nogenlunde interessante emner. At det er ikke nemt. Så ellers vil jeg ikke gøre denne her sjovt nok commentary ikke meget længere. Ellers er det Christian sig ned. Og til dem der vælger stadigvæk at blive hængende, vil jeg gerne sige tak, og tak for støtten. Vi ses i fremtiden.